Vi skal prøve at se lidt nærmere på sammenhængen mellem enheder og integraler. Altså hvordan enheder påvirkes af et integrale. Så udgangspunktet er, at hvis vi har en funktion f af x, som vi gerne vil integrere henover, så er spørgsmålet, hvad bliver enheden? På resultatet. Og det kan man se på lidt forskellige måder. Vi kan lige starte med et eksempel først. Hvis vi nu har et stativ eller stakit, hvor højden ændrer sig, stakittet ændrer sig, når vi går langs det, og vi så gerne vil finde ud af, jamen, hvor meget maling skal vi bruge for at male det. For at finde ud af det, så skal vi kende arealet af den mængde træ, der skal males. Og det kan vi så prøve at finde ud af ved hjælp af et integral. Og så kan man se, at vi kan have op ad y-aksen. Det er så højden af stakittet. Og x, det er afstand langs godt. Og højden, den bliver målt i meter, og det gør afstanden også. Så lige nu der har vi et eksempel, der hedder, at tegner lige op her. Højde. Så vi måler i meter og en afstand herudaf. Godt. Så hvis vi nu har de her to værdier, så vil enheden på funktionsværdien, altså f af x, enhed af f af x er meter, fordi det er det, vi har oppe på y-aksen. Og enhed af integralet er, det vil så være enheden for funktionen gange med enheden på x-aksen, fordi vi har dx til at stå herude. Så det vil ende med at være meter i anden. Og det kan vi også tænke os frem til her. Fordi vi kan sige, at vi er interesseret i at finde et areal. Og det areal, der, eller det område her, det er beskrevet af en afstand på x-aksen. Altså en eller anden værdi, der måles i for eksempel 3 meter. Samt en højde af det, som også er målt i meter, altså den størrelse her. Det kan være 2 meter på det her sted. Og så har vi et rektangel med en sidelængde her og en anden sidelængde her. Når vi ganger de to ting sammen, jamen så vil vi skulle tage 2-tallet og 3-tallet gange sammen. Og vi skulle også gange enhederne sammen. Så så vi når frem til meter i anden for den her størrelse. Og det kan vi faktisk også se direkte på integralet, fordi der står det faktisk direkte. Vi tager funktionsværdien, og så ganger vi med dx. Og hvis vi holder styr på, hvilke enheder både vores funktionsværdi har, og vores integrationsvariabel har, det er x i det her tilfælde, så vil vi få en enhed på m fra funktionsværdien, og fra integrationsvariablen vil vi også få en enhed på m. Det vil sige, at vi ender med at have noget, der har enheden meter i anden i det her tilfælde. Man kunne også godt forestille sig, at man havde flere andre ting på akserne. Et af de andre eksempler, vi kommer til at regne på,
Det er, hvor meget energi, der skal bruges til at varme en gas op. Og det er den størrelse, man kalder CP. Og den bliver målt i enheden for kilojoule. Det er altså en energimængde, der skal bruges for at varme 1 grad, eller for at opvarme en mængde af stoffet med 1 grad, og den mængde, man ser på, det er 1 kilo. Så nu har funktionen den her enhed, og op ad x-aksen, det er nu en temperaturakse, der har vi grader Celsius. Så hvis vi starter med noget, der har 25 grader Celsius, og gerne vil have varme det op til 100, så skal jeg prøve at finde ud af, jamen, hvor meget ligger der under kurven i det her område. Og så det vi så ender med, det er at finde ud af, hvor mange kilojoule skal jeg bruge for at opvarme en bestemt mængde. Men lad os lige prøve at se på enhederne for det her. Fordi værdien ser ud, integralet ender med at se sådan her ud. CP, der er en funktion af temperaturen, skal vi have integreret fra 25 op til 100. Og hvis vi ser på enhederne af det her, så ender vi med at have fra CP, det var noget med kilojoule per grad Celsius gange kilo. Så det var den størrelse her, og det skulle vi så have gange med dt, som er en, hvor t er en temperatur. Så det bliver også i Celsius, og så kan vi se, at den ene Celsius går ud med den anden, og så ender vi med at have en enhed, der hedder kilojoule per kilo. Så det er enheden på det resultat, man kommer ud. Så kommer der selvfølgelig også numerisk værdi ud for, hvor meget energi det kræver. Men det kan vi se på en anden opgave.